Pale Ales og India Pale Ales, den sidste forkortelse også IPA, stammer fra England. De er i familie med de engelske bitters og ESB'er. Vi har et eksempel på en ESB her, som efterhånden er ved at være ret kendt i Danmark fra Fuller's, der ligger i London. Øllen er som regel ikke bleg, som navnet ellers antyder, men oftest gylden. I de engelske udgaver bruges der et gær, der kan give lidt frugtig aroma, og der bruges engelsk humle. Amerikanerne har deres egen udgave, som bruger en lidt renere gær, som giver en mere ren smag, ren duft, og så bruger de amerikansk humle, som tit giver en mere citrus og fyreagtig aroma, end de engelske humler gør. Og så bruger de meget mere af den, end de gør i England. Der er også enkelte engelske bryggerier, som har taget den amerikanske, skal vi kalde nye tradition til sig med at bruge de amerikanske humler, som eksempelvis Proper Job her, som er en engelsk India Pale Ale med amerikanske humler. Vi har her også en dansker, der har taget øltypen til sig, en amerikansk pale ale, så at sige, så fra Danmark, der hedder Humulus Lupulus. Og endelig så har vi en amerikansk West Coast IPA fra Green Flash Brewing, og lad os prøve at se på den. Som man kan se, så er det altså ikke en bleg øl, men nærmere en gylden orange øl med et flot, tæt skum, og den dufter meget af humle. Sådan lidt citrus- og fyreagtigt. Og smagen bitter og forfriskende.